Næste trin i tegningen kalder jeg detaljering. Her skal vi have lys og skygge på, vi skal have detaljerne på plads, og vi skal have renset op. Men vi skal også, og det synes jeg er vigtigt, sørge for at bruge hele skalaen af lys og skygge. Du kan se heroppe i håret, der har jeg lavet sådan en skraveringsting for at få håret mørkt, som det er på billedet. Oven i det laver jeg faktisk endnu kraftigere streger. En god blyantstegning bruger hele skalaen af lys og mørk. Og det er noget af det sidste trin går ud på. Det er at få hele skalaen med. Og jeg har skiftet blyant igen til en meget, meget blød blyant. Det er selvfølgelig en smagssag, hvad man foretrækker at bruge, men hvis du skal ud og lave billeder, hvor du skal bruge hele skalaen, så kan det være en fordel at have flere forskellige blyanter. Jeg er sådan en, der godt kan finde på at bruge fingrene til at dusche med, men det er også en smagssag. Det er også nu, du går ind og kigger på detaljerne. Her ligger der for eksempel nogle rynker. Og det kan godt være, at der er nogen, der synes, at det skal ikke med på billedet. Men det er jo med til at tegne den her person, at der er smilerynker her. Så jeg synes, de skal med. De skal puttes på. Det kan godt være, at de ikke skal være meget kraftige streger, men jeg synes, de skal være der. Og herude skal der jo gøres helt sort. Netop for at udnytte alle nuancerne. Og det er her, det bliver sjovt.